Tak for ordet, og også fra mig et rigtig, rigtig stort tillykke til Roskilde Tekniske Skole, og ligesom formanden ganske rigtigt sagde, et rigtig, rigtig stort tillykke til os alle sammen. Jeg anede simpelthen ikke, at den her skole var 175 år gammel. Man må sige, at I holder jer ualmindeligt godt. Det havde jeg ikke anet, og jeg tror måske, at formanden afslørede netop en del af grunden til, at man ikke mærker det. I har været igennem utrolig mange forandringer, og når man kommer hertil, så opfatter man det jo ikke som, at man kommer til en gammel skole, men man fornemmer, at det er en skole, der bygger på stolte traditioner, men ellers er I fuld gang og fuldt optaget af at få en masse unge til at gøre klar til fremtiden. Og når man så taler om fremtiden, når man taler om de unge, når man har hele sit hjertes arbejde, sit hjerteblod engageret i netop at få skabt fremtiden og få skabt de unge gode nok, stærke nok, vidende nok, engageret nok, modige nok til at kaste sig ud i den fremtid, så tænker jeg, at I måske også ligesom mig nogle gange også falder til sådan lidt lommefilosofi. Det skal man passe på med. Men alligevel, hvad er det egentlig for en fremtid, vi kan forestille os? Hvad er det for noget, de unge skal møde? Og hvad er det, vi skal styrke dem med at kunne? Når jeg sådan falder til den slags tanker, så prøver jeg også nogle gange at lege med sådan nogle af de der spørgsmål. Hvad er det egentlig, der er det vigtigste? Nu er vi jo i folketingsvalgkamp, så det spørgsmål bliver jo stillet på mange forskellige lederkanter, men hvis nu vi sådan holder os på det her menneskelige plan, og sådan tænker, hvad, hvis man skal prøve at finde kernen i, hvad det er, der har gjort, at menneskene har opnået de ting, som vi bryster os af, de ting, vi viser frem, når vi har gæster fra langvejsfra eller familie, der er på besøg. Hvad er det, vi er stolte af? Hvad er det, vi husker, når vi sidder og bladrer fotoalbum? Det gør vi ikke længere, men når vi sidder og kigger på mobiltelefonen og andet, kigger billeder igennem med de store oplevelser, de store bedrifter, som vi som enkeltpersoner, men også som lokalsamfund samles op, mindes og er stolte af. Noget af det, som jeg vil give, det bud, jeg vil give, det er, at mens vi måske har travlt med at vise store kunstværker frem, mens vi har travlt med at vise de store litterære værker, mens vi har travlt med at huske hinanden på alle de maskiner, vi kan bygge, alle de dimser, vi alle sammen render rundt med, så er der ikke en kunstner, der ville kunne realisere et maleri. Der er ikke en storslået ingeniør, der kun ville realisere et byggeri. Og der er ikke et stort dims, eller lille dims, der ville kunne blive til virkelighed. Der er ikke et litterært værk, der ville kunne blive trykt og distribueret, hvis ikke at der lå et godt håndværk bag. Det at have viden om de helt grundlæggende ting, vores verden består af, den fysik, de rammer, de grundstoffer, som er vores verden, det er ikke forbeholdt natur, for det er ikke forbeholdt kunstnerens beskrivelse, det er ikke forbeholdt politikernes dømmekraft, det er ikke kun forbeholdt fornøjelse, det er også noget, vi mennesker helt konkret lever af og bygger op. De allerførste tegn på menneskelig eksistens, det er hulemalerierne. Og allerede der kan man se, at håndværket er centralt. De allerførste sådan mekaniske oplevelser og opfindelser med hjulets opfindelser og andet, jamen de vidner om, at man har skulle vide, hvad for noget materiale man havde med at gøre, og man har skulle samarbejde om at få det til at fungere, og på den måde har vi mennesker skridt for skridt skabt vidunder over hele verden. Det gør I også her på Roskilde Tekniske Skole. Jeg tror ikke, I kender alle jeres elevers bedrifter. Nogle er store, nogle er små. Men som jeg kender jer, og som jeg møder jeres elever, og som når de præsenterer deres værker, deres idéer, så emmer de, så ulmer det, så er det alle vejene, den her viden, respekt og modighed til at tage fat om livet, tage fat om livets materiale, danne det, forme det, med henblik på
og kaste sig ud i fremtiden, og dermed skabe en bedre verden. Det kræver et godt håndværk. Det kræver respekt, og det kræver stolthed for, at kunstnere, de store, de litterære værker, det hele, det ville kun kunne lade sig gøre, hvis vi har den grundlæggende tradition. Så for mig, den dybeste respekt for det arbejde, I har gjort igennem 175 år. Jeg har svært ved at forestille mig, hvilken verden, da Roskilde Tekniske Skole vil være en del af om 175 år i år 2190. Måske eleverne der vil komme flyvende på små propeller i deres egen lille førerløse flyvende bil, eller hvad det nu end er, de har opfundet. Men én ting er jeg fuldstændig overbevist om, og det er, at den her institution har et godt ry, et godt omdømme, fordi I har traditionerne med, og fordi I tør omdanne dem, I er modige nok til at ture kaste jer ud i livet på den måde. Og det er den måde, at I også styrker jeres elever til at ture gøre det samme. Bliv ved med det, og så står I her også om 175 år med samme gode ry og omdømme og leverer undervisning af allerhøjeste kvalitet til de tusindvis af uddannelsessøgende, som fortsat vil komme hertil. Det er jeg utrolig stolt af. Så jeg håber, at I vil være med til at udråbe et rigtig Roskilde-hurra for Roskilde Tekniske Skole. Og hvis der er nogen af jer, som kommer uden bys fra, eller ikke har prøvet det før, så er det tre almindelige og tre hurtige. Roskilde Tekniske Skole, tillykke og længe leve! Hurra! Hurra!